Vores 3 næste gæster har stor succes med deres musik hver især, og de har også alle 3 været på besøg her i Godmorgen Danmark af flere omgange faktisk, for at spille for os. Og det er okay, du er kunne give mere end dig. Håber du kan give det til en, der ikke er mig. Hvis du var en koldblodet killer, vil jeg ikke sige det til nogen. Men tro mig, jeg kan sige for dig guld og Ja, sådan lyder Svea S. og Berg og Sofie 1998 hver for sig. Men hør nu her, nu er de gået sammen. Og det er de om et rigtigt sommerhit. Vi er så heldige, vi skal høre det nu. Det hedder Slå op. Værsgo. Jeg skal ud og have det sjovt i et par måneder uden dig. Det var hyggeligt med gardiner rullet ned. Hvis afventer hierne dyn. Folk på gaden virker pludselig interessant. Det gjorde det ikke, da bladene faldt. Jeg vil ud på græs, vil have ting i mit glas. Det snæver med alle i København. Jeg tror, at jeg slår op. Ja, det var dejligt, du kunne være mig ind til sommer. Du siger, jeg har brugt dig, men jeg skal ud og have det sjovt i et par måneder uden dig. Men jeg ringer i oktober, snart jeg bliver sober. Hvis du vil have mig bruge dig lidt igen. Jeg tror, at jeg slår op. Ja, det var dejligt, du kunne være mig ind til sommer. Jeg håber, du forstår mig. Giv mit nummer med god samvittighed til en pige, jeg lige har mødt i mit liv. Jeg skal ud med mine venner helt uden at have dig med mig. Der er en, der venter på mig derhjemme. Jeg vil ud på græs, vil have ting i mit glas. Jeg vil snæve med alle i København. Jeg tror, at jeg slår op. Ja, det var dejligt, du kunne være mig ind til sommer. Du siger, jeg har brugt dig, men jeg skal ud og have det sjovt i et par måneder uden dig. Men i oktober, snart jeg bliver sober. Hvis du vil have mig bruge dig lidt igen. Jeg tror, at jeg slår op. Ja, det var dejligt, du kunne være mig ind til sommer. Jeg håber, du forstår mig. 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 Jeg tror, at jeg slår op. Men det var dejligt, du kunne være mig ind til sommer. Du siger, jeg har brugt dig. Jeg skal ud og have det sjovt i et par måneder uden dig. Men jeg ringer i oktober, snart jeg bliver sober. Hvis du vil have mig bruge dig lidt igen. Jeg tror, at jeg slår op. Ja, det var dejligt, du kunne være mig ind til sommer. Jeg håber, du forstår mig. Ja, jeg håber du forstår mig. Du forstår mig. Ja, jeg håber du forstår mig. Ja da! Sofie 1998, Svea S. og Berg. Halløj, kom lige herover I 3. Hallo. Hej så. Ej, hvor var det fedt det der. Ej, hvor jeg synes, I klæder hinanden I 3. Tak. Hvor var det fedt. Tak. Ej, lad os lige snakke lidt om den her sang, det her sommerhit. Jeg ved, du har sådan en... du synes, den har sådan lidt en energi som køer, der kommer på græs, Sofie. Ja. Er det ikke rigtigt? Det var sådan, den startede. Ja, det var det faktisk. Altså, at vi kom til at sidde og snakke om
Og med ligesom den energi, der kan være lidt den samme af, at folk slår herre meget op til sommeren, fordi vi er ude at score. Og det føles bare som om, at det er køerne, der vil ud på frit græs og have lov at spise, hvad de vil. Så det er en energi, det kan jeg da mærke. Ja. Og Svea, jeg har også hørt det som om, at du synes, den har sådan lidt en fuck-girl-energi, og jeg ved ikke, hvad det betyder. Ja, men det var fordi, at det er lidt af det, som Sofie også lige har sagt, det her med, at handler om at komme ud og bare give den gas. Og det var lidt det, sang var inspireret af, at være single. Og ja, det og måtte det. Og hvad? Altså, og måtte det som dame, ikke? Ja, det... at få lov til også at kunne gøre det. Ja. Så det var den energi, I to mærkede, da I sad i studiet en dag og begyndte at skrive på den her sang, Sofie og Svea. Ja. Og så, Svea, tog du jo hjem til Berg. I er jo kærester. Ja. Og jeg skulle lige til at stoppe hende i hendes snak før, og var sådan, så skal jeg. Så meget skal du da heller ikke. Ja, Hvad så? Så lyttede du til den sang? Jamen altså, vi viser jo hinanden rigtig mange demoer. Det musik, vi laver, det kommer vi jo hjem og deler med hinanden. Og så kan jeg bare huske, at jeg hørte den, og jeg var sådan, skat, det er et kæmpe smash. Og jeg tror lidt før, sådan, at Svea, hun fik noget sådan et ord, have et say, så skriver jeg til Sofie. Hvordan ville jeg have det, hvis jeg var med på den her? Ja, fordi du handlede så hurtigt på det, at det var sådan, skal jeg ikke være med på den? Og så var jeg sådan, altså jo, du kan da altid snakke med Sofie. Jeg tænkte, det skulle lige gå og summe over, og så gik det 2 sekunder. Så har jeg skrevet til hende, jeg var sådan, okay, cool. Altså, jeg anede jo ikke, at de var kærester der. Nej, altså, det var jo stadig en secret, ikke? Så jeg var sådan, ja, det er sjovt. Hvor fanden har I siddet og vist hinanden demo? Det kan faktisk godt være lidt intimt, ikke? Men så tænker jeg, er der et eller andet? Det var der. Det var der sgu. Du maslede dig med. Det var virkelig godt. Ja. Og jeg vil sige, nu sagde jeg før, I klæder jo hinanden. Der er noget også for jer i det her med at være 3 kvinder sammen. Ja. Prøv lige at sætte lidt ord på, hvorfor I egentlig ret godt kan lide det. Jamen, altså, lige nu her, der kom vi for eksempel til at synge lidt noget andet, end det vi skulle. Vi havde ikke, vi glemte lige en lille aftale, eller 2 hister her. Og der er det fedt at kunne være 3, fordi så kan man lige se, okay, der er brug for, at der er en, der træder til. Ja, og der er også noget med det der med sådan, at jeg ved ikke, jeg føler bare sådan, jeg har det bare virkelig sjovt, når jeg er med andre damer på scenen. Om det er min korsangerinde, eller det her, sådan, der er bare sådan, der er sådan noget sisterhood, der er sådan noget, man danner, som jeg ikke føler, jeg har kunne finde i min mandlige samarbejdspartner. Ikke fordi det ikke også kan noget, men det her, det er noget helt andet. Og det er trykt på en anden måde, som jeg ikke kan sætte en finger på, tror jeg. Og det der med sisterhood, er det noget vigtigt for jer at dyrke? Altså, jeg synes, det er mega vigtigt, at vi gør for eksempel det, som vi har gjort her. Fordi ja, det er en fed sang, også bare hvis vi var 2, men det der med også at være 3, altså sådan, det giver bare lidt et andet signal. Og det, er sådan, det giver bare en anden energi, at man går lidt sådan sammen som en gruppe, og så gør det jo sangen endnu bedre. Men det er bare virkelig fedt at kunne gøre de her ting, fordi at vi jo, selvom vi er kollegaer, så vil vi jo alle sammen også gerne være de bedste. Men jeg synes også, det allermest det er det vigtigste, at vi støtter hinanden, fordi vi alle sammen kommer lidt fra det samme udgangspunkt på en eller anden måde. Ja, der er også en ny bølge på rigtig, rigtig mange fantastiske områder, hvor der bliver gjort plads til os. Man kan se det på de navne, der skal spille på festivalerne, radio, top 50. Der er ligesom sket sådan en helt stor sådan rotation i det her. Og det synes jeg bare er helt vildt dejligt, og jeg synes, det er helt vildt skønt, at vi kan være fælles om det. Men som vi også har snakket om mange gange, altså der er stadig den her dronningebi-effekt, hvor det er som om, at samfundet vil jo rigtig gerne have os til at være konkurrenter. Vi hører jo hele tiden for, at vi kvinder lyder ens, og vi hører hele tiden for, at vi er skænkere. Og det er ikke bakker op om hinanden. Ja, og ikke bakker op om hinanden, så det er sådan, der er også noget sådan... der er også noget inde i os, som også har brug for at bryde ud af det her. Og det kommer så også af at skabe de her samarbejder med mennesker og kvinder, som man holder af, ikke? Men det tager jo nogle år, og vi er kommet vildt langt. Ja, på kort tid prøv lige at sætte lidt ord på det. Ja, du siger på kort tid. Ja, faktisk. Hvad er der sket, siden du kom ind i branchen, for eksempel, Sofie? Jamen, der er sket meget. Altså, der var nærmest ingen damer, altså danske kvinder, der fik lov at ligge på top 50. Altså, det var virkelig sådan, man kunne gå ind på et random tidspunkt og opgive håbet for sin karriere på en eller anden måde, ikke? Altså det der med... Var det virkelig sådan, det føltes? Ja, det var det faktisk lidt. Og så tænkte jeg, okay, men den eneste måde, man kan være musiker på, det er heller ikke ved at have så stor succes. Man kan godt være en mindre artist og få det til at fungere. Og det tror jeg var meget det, jeg gik ind til det med. Og så lige pludselig, så sker der det, at Annika lige pludselig bryder charten. Og så er der sådan, altså en hale, der følger med af alle mulige andre danske kvinder. Og det ændrede altså fuldstændig, hvordan, altså mine ambitioner og sådan noget. Det er fuldstændig ændret. Ja, man så det var muligt. Eller sådan, at der er nogen, der gerne vil høre på så danske kvindelige musikere. Så har det nærmest givet i virkeligheden en selvtillid. Ja. Altså en tro på en lettere adgang til også at lave musik, eller hvad? At det faktisk er muligt.
Ja, altså på en måde. Det var meget sådan, også da jeg begyndte at lave musik, så kan jeg huske, jeg følte, at jeg var nødt til at være vildt maskulin eller vildt sexet. Ja. Det var sådan de to. Enten så skulle jeg gå ud og lave en video, hvor jeg ikke havde noget tøj på, eller så skulle jeg gå ud og rappe eller synge om noget ret sjovt, fordi det var ligesom det, der resonerede med det publikum, der var. Så det der med at få et rum til sådan at kunne lave sårbare tekster, hvor det ikke er, fordi man er Agnes Obel, der skriver klaverstykker. Altså det der med, at man godt må synge om de her ting. Ja. Skrive autentisk. Skrive autentisk, og vi ikke behøves at skulle tabe ind i en rolle, som vi ikke er. Ja. Altså, det har været et kæmpe sådan... Ja. Det har været så fedt, og det er rigtigt, det der med ambitionerne. Og det er fedt at med- mærke, at det er noget, folk også gerne vil have på en anden måde. Altså, fordi hvis folk heller ikke ville det, så var vi her jo ligesom heller ikke rigtigt. Nej. Så det er også, der er også noget i det, at sådan, efterspørgselen bliver større, samtidig med, at der også sidder nogen og også, nu er der også for mange. Ja. Så altså, I har lavet en ny sang, men I er også i gang med at lave en ny fortælling. Sådan hører jeg det. Totalt. Det er vi mange, der er. Det håber vi. Ja. Og det findes. Altså, der er virkelig et internt opgør med den der det er der. konkurrenceidé. Altså, det er bare ikke det, jeg oplever, når jeg møder andre damer i branchen. Det er altså modsat meget mere solidaritet. Og også sådan, altså, en eller anden sådan anerkendelse af, at det faktisk lige præcis os, vi har faktisk det samme job. Og det er der ikke sådan skide mange, der har. Altså, der er ikke så mange, der får lov til at være musikere. Og det er ret fedt at snakke med nogen, der faktisk erfarer de samme ting som en selv. Ja. Tillykke med, I har det sådan. Jeg er ikke en fuck-girl, men jeg er en fangirl. Yes, you can be both. Jeg tykker på det. Hey, tak for snakken. Tak. Selv tak. Hey, fangirl, kommer du lige over? Men det er jeg jo. I'm a fangirl. Nå, mens Lise lige får bevæget sig over, så 20 starter vi, Louisa. Fordi Det gør vi bare. du har lavet 4 virkelig lækre sommersalater. Det håber jeg. Med tilhørende dressinger jo. Altså,